Hej, her er Jeppe Mortorst. Vi fortsætter med genetiske grundbegreber, som det fremgår blandt andet af biologi B plus C fra side ca. 166 til ca. 168. Øhm, et, øh, et, gen er jo så altså et, øh, et, sted, der sidder på et kromosom. Hos eukaryoter er, øh, er øh, kromosomerne normalt parvis, og ordnet øh, i forskellige kromosomer, hvor arvemassen er spredt ud. Tager man sådan et lille sted på den, det kan man ofte erkende som et mørkt eller et lys det kalder vi et locus, et særligt sted. Tager man derfor større det op, så vil man se, at der ligger en række gener, som perler på en snor. Og hvert gen, det er ligesom udtryk for et protein. Det her gen, det er et protein, det kunne måske være øh, evnen for øh, rød øh, hvid muskelfiber for eksempel. Øh, ved siden af ligger der alle mulige andre proteiner. Det her, det er måske egenskaben øh, blå eller eller brun og en farve for eksempel. Og tilsvarende er, for hvert enkelt gen kommer der et protein ud af det, og de proteiner de kan så give sig udtryk i forskellige fenotyper. Øh, Ehm, karyotype, der var lige en fejl her, den retter vi lige, karyotype, det er altså, når man tager de menneskelige øh, kromosomer, de findes egentlig hulter til bulter inde i en, øh, en celle, man tager nogle celler, og så kan man faktisk se på kromosomerne, man kan se størrelsen, man kan se hvor den her midterste stykke det hedder tentomer. er, og man kan også se hvordan de forskellige Loki de forskellige steder her de øh, øh, får nogle striber. Øh, og så ordner man den parvist, øh, og det kalder man en karyotype. Det største par dem samler man. De hører altså sammen. Det homologe kromosomer kalder vi dem et fra faren og et fra moren, og øh, dem kalder vi så nummer et. Det næste par, der er lidt mindre, kalder vi nummer 2 og nummer 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, indtil 22. Alle de her til sammen, dem kalder vi for autosomer. Forstået på den måde, de har at gøre med det, der er ens for hele kroppen. Øh, der er cirka 20.000, måske lidt mere, øh, gener hos mennesker, og her er der sat bare nogle få af på, fordi hvis vi væltede det op med øhm, 20.000, så ville det jo blive totalt vores Men for eksempel kan man sige, at de her gener ligger altså ret tilfældigt til synligheden i hvert fald spredt ud over. Her ligger der en egenskab for blodtypen. Det har noget med nogle glykoproteiner, der betyder, hvilket øh, øh, blod man kan modtage og afgive, og den sidder heroppe på nummer 1 så skulle man tro måske, at de andre gener for blodtyper lå lige ved siden af, men det gør de ikke. For eksempel ligger der dem for ABO-blodtype hernede på nummer 9, og jeg tror, at vi har en tredje blodtype, der hedder MN-blodtype, der ligger hernede på nummer 16. De ligger altså lidt tilfældigt rundt omkring. Heroppe ligger der for eksempel for grøn øjenfarve og for brun øjenfarve. Det er en, vi kommer til at bruge meget i det her eksempel. Og øh, rødt hår og lyst hud hører åbenbart sammen, og de ligger hernede på det der kromosom nummer 16. Så har vi kønskromosomerne. Det er de to sidste, og de ligger hernede, og de definerer, hvilket køn man er. I det her tilfælde er det altså en dame. Og det er det, fordi at farens øh, kønsceller, når han vokser og, øh, og deler sig, så foregår det ved mitoser hele vejen. Men ned i hans testikler laver han jo sædceller. Og de sædceller, der kan der altså kun komme enten et et X med, der kan kun være plads til et kønskromosom, delt i ligesom i kønscellerne, der kommer kun halvdelen, eller også kan der komme et Y-kromosom, halvdelen af dem får et X-kromosom, halvdelen af dem får et Y-kromosom. Og derimod så fra moren, det er hendes kønsceller her, der er yderst i sådan et krydsningsskema, hun Øh, der kan man jo enten få et x, eller også kan man få et x, det vil sige, det bliver under alle omstændigheder x. Så kommer de her jo sammen, øh, så det vil sige, at herude har vi kønscellerne fra faren, kønscellerne fra moren. Det kunne også være alle mulige andre celler end kønsceller. Lige nu er det vist med kønscellerne, og de vil jo så smelte sammen. Der skal lige en her. Der kommer en her, og der kommer en her. Og nu tager jeg godt nok den her, der kommer også en her, og der kommer også en her fra moren, så at sige. Og fra faren, der kan der jo så komme den her, så bliver man altså en pige, så med 50% sandsynlighed vil man blive en pige. Og den her, der vil så cirka halvdelen få et y, det er det lille y kromosom så halvdelen af bliver cirka piger eller drenge. Så det her op, det er altså sædceller, og det her er ikke celler og de smelter sig sammen ved befrugtningen og giver den færdige afkom Og vi siger, afkommet er af diploid, det vil sige, det har to af hver kromosomer, i det her tilfælde kønskromosomerne. En pige har to x, og en dreng har et x og et y. Øhm, tilsvarende gælder med alle andre gener, at når vi har de her kromosompar, dem kalder vi homologe kromosomer. Det er et meget vigtigt begreb. Det kunne være et eller andet par. Øh, nu kan jeg ikke engang huske, hvor den sad på. Det kan vi se her. Den sad på kromosom nummer 15. Så det her er altså kromosom par nummer 15. Et fra faren og et fra moren. Nogle gange er de tegnet blå og rød, sådan for pædagogikens skyld, men det er de selvfølgelig ikke i virkeligheden. Og under alle omstændigheder er det sådan, at på et bestemt sted på dem her, på et bestemt lokus, er der bestemt gen. Og det gen, de kan have forskellige, øh, forskellige værdier. Når generne har forskellige værdier, siger vi, at der er tale om allele gener. Og øh, der er forskellige former for øh, allele gener. Meget almindeligt og ofte set er, at vi har det, vi kalder dominerende gener og recessive gener. Og der kan vi bruge det gode, gamle eksempel med øjenfarve. Har man et gen, der koder for brune øjne, øh, så vil man altså se, at det her gen det laver et protein, og det protein, det danner så noget farvestof, og det farvestof, det skygger for det blå, som egentlig er, hvad skal man kalde det, øjets naturlige baggrundsfarve, når lyset skinner ind gennem og rammer de øh, stoffer, der sidder inde i. Og så slører den for, for, det, det blå, og man får brune øjne. Øh, hvis man har sådan et gen, samtidig med at den laver det her nummer, så gør den det på en eller anden måde, man ikke helt kender. Den går over, og så stopper den sådan set det vigende gen. Det vil sige, at den bremser det, så der kommer ikke noget, så at sige, blot øjenprotein ud. Der kommer simpelthen ikke noget. Og det vil sige, at når der ikke kommer noget brug, der slører, så får man altså at det her gen, hvis man har to af dem vel mærket, så får man altså blå øjne. Og det er vist hernede med sådan en lille øh, krydsningsskema igen, øh, som vi bruger meget i genetikken. Og her vender vi faktisk tilbage til det, som Mendel han meget genialt gjorde. Nemlig han tog to individer, hvor at øh, de to gener var forskellige. Når de er forskellige, siger vi, at de er en heterozygot, fordi det ene gen er det dominerende, og det andet G er det vigende. Og så var han så smart, han lavede nemlig en krydsning mellem sådan nogle af dem her, og så krydsede han med en anden heterozygot, så den her hunden var også heterozygot. Og det man så ser på samme måde, når vi har kønscellerne her, de kommer jo så med 50% for den ene, og 50% for den anden, det samme for de andre her. Så har man altså et gen fra sin far og et gen fra sin mor. De smelter sammen med befrugtningen, ligegyldigt om det er planter eller dyr. I det her tilfælde er det så altså mennesker. Og så når man har fået det ene fra sin far og det andet fra sin mor, så har man på hvert af de to par kromosomer, øh, de to ens, vi siger, at den her er homozygot. Øh, dem her, de bliver så forskellige, vi siger, at de er heterozygoter. Den her er også homozygot, men nu med den vigende egenskab. Og det er sådan set det, Mendel han fandt ud af, at de allelle gener bliver adskilt. Der kommer kun halvdelen med i hver pakke af kønsceller, kan man sige. Og når de kombineres, så kombineres de mere eller mindre tilfældigt. Og det vil sige, at der kommer 25% af dem, 25% af dem, 25% af dem, og 25 af dem. Øh, og der regner man øh, fra mentlig typisk i det, vi kalder udspaltningsforhold. Udspaltningsforhold, der siger man bare, at hver gang man har, hvis man kalder på den fenotypiske, her vil der altså komme tre brunøjet og et blåøjet barn, så man jo ikke kan se forskel på på fenotypen. Men genotypen er forskellig. Genotypen, det er altså konstellationen af generne, hvordan de er, om de er ens eller forskellige, eller i det hele taget, hvordan de er. Fenotypen, det er det, man kan se ved at kigge på individet, eller måske bruge andre sanser. Han er brunøjet. Her kan vi altså ikke se, om det er den, eller om det er den, men vi kan godt se, den er noget. Så vi siger, at den fenotypiske udspaltning er 3 til 1. Det betyder altså, at hver gang der kommer tre af dem her, kommer der en af dem. Udtrykker man det i procent, vil man sige, at 75% af afkommet vil blive brunøjet, og 25% vil blive blåøjet. Kigger man på den genotypiske udspaltning, så vi vil vi altså se, at nu er der tre forskellige genotyper. De to forskellige homozygoter og to heterozygoter. Og der siger vi, at udspaltningsforholdet bliver 1 til 2 til 1. Øh, ja, vi runder af fra her og siger, at det var genetiske kundbegreber nummer to.